Hvad så alle sammen? Velkommen til den her video. I dag der spiller vi Team Survival ind på Hypixel, og som I nok kunne se i navnet på den her video, der er der giveaway på den her Minecraft account, som jeg spiller på lige nu. Og jeg ved godt, at det er min lillebrors, men han spiller det ikke mere, så det er giveaway på den her account. Og ja, hov. Finn, kan vi få ham her? Har du noget svær? Nej, jeg har ikke noget svær. Okay, så... Yep. Og vi sidder og spiller Hunger Games, som sagt. Survival Games. Der er der en kiste. Bare tage det. Jeg tager bare lige 2 æg. Fishing rod. Jeg bruger aldrig fishing rod, så jeg kan godt have. Ja, jeg får mit kit nu. Ja. Hvad fik du? Jeg fik et sværd. Jeg kan ikke rigtig høre dig. Kan du sådan tale lidt højere? Jeg har fået speed. Nå okay, bare tage den lidt tættere på, så man også skal høre dig i videoen. Men i hvert fald giveaway, det er bare... Altså, hvad I skal gøre for at komme ind, og... hvad I skal gøre for at join den her giveaway, det er, at I skal like den her video. I skal skrive en comment om, at I deltager, og så skriv, hvad jeres livret er. Og så, og I bliver ikke medtaget, hvis I ikke har skrevet, hvad jeres livret er. Og I skal subscribe. Og det er det eneste, så det er helt gratis, og I kan vinde en Minecraft-account. Undskyld. Yes. Og ja, har du set nogen af tider? Nej, men jeg har ikke noget svær. Dernede er der 2 grise. Der er der også en der. Prøv at se, her er der også en. Ham der, hvad hedder han? Mr. Black, der er også en. Ja, det er Esben. Det kunne bare være virkelig fedt, hvis I også fandt ud af det. Så jeg kendte det. Se lige. Og dagens topic, det er... hvad er alle games i Minecraft? I ved alle, ligesom survival games, skyblock, alt det der. Hvad kan I bedst lide? Altså ved mig er det nok, jeg tænker Bed Wars eller Skywars. Jeg kan ikke rigtig vælge med. Men ja. Det er nok det. Og det er ved mig i hvert fald. Og du har heller ikke nogen økse eller noget som helst. Fishing rod, hvis du gerne vil slå med det. Nej, du kan jo ikke slå mig. Ja, kan jeg godt, men... Deroppe er der et svin. Det skal man ikke. Please. Yes. Hvad var der? Gold sword. Svær. Fuck, vi er egentlig gode. Vi er godt. Ja. Hvad har du for et sværd? Der var ikke noget i, der har været nogen her. Der er allerede et par, der er døde. Hvis du har brug for mad, så bare sig det. Der har også været en. Hvis du har brug for noget mad, så bare sig det, okay? Der har ikke været nogen. Shit, jeg har meget grip og træsvær. Ja. Her. Pas på! Yep. What the... Rip han havde boost.